Det er den kummefryser, du har ønsket dig. Yay, yeah, kummefryser. Hold da op, det er en kummefryser, der vinder. Nå, det er endnu en kasse, der er endnu en kasse. Åh, det er en snydekasse. Snydepakke. Hvordan er det? Så tror jeg, man kan få en. Nu tror jeg godt, jeg ved, hvad det er. Okay. Hey. Hvad er det for en? Og det er ikke sådan en billig en, som der står på her. Hvad? Og hvad? Vildt, mand. Så er det håndlavet, Jeppe. Er det ikke vildt? Håndlavet lige. Specielt. Du er ikke for meget løs. Jeg tror aldrig, jeg har set dig så meget løs. Jeg har slet ikke, hvad jeg skal sige. Altså, han er en dreng, der. Hvis munden aldrig står stille, så er det ret vildt. Jeg tør slet ikke slippe hunden, hvis den kommer i nærheden af den. Oh. Er det ikke vildt? Jo. Er det bygget til dig? Ja, det. Det bliver du helt glad for. Ja. Åh, oh, du er sød. Altså, det er godt, at jeg ikke har den vender. Den er lidt tung. En ting, der er rigtig dumt, det er, at det ikke sidder ordentligt på, men så lige tager den over, så siger jeg, at jeg er bange, så ryger gitaren på gulvet. Ja, det er ikke så godt. Sådan. Sådan der. Så er den klar. Så er det bare over skulderen, men så skal vi nok, den er nok lidt lang, den der vandet til vejen. Hvis det er mindre, du skal spille grunge i 90'erne. Velkommen til Nirvana. Og så er det jo bare at sætte sig ned og lære at spille på den. Ja, det. Så, Det tænker jeg, vi finder ud af, Jeppe, ikke? Ja, kommer du lige til den her. Ja, det kan jeg godt se. Det er cool ud, gør det ikke? Jo. Lige varme op, brød. Ja, ja. Så skal den lige stå et halvt minuts tid, eller sådan. Alle handkønsvæsene, de står sådan samlet fire. Hvad? Vil du tage et billede? Jo. Sådan der. Og se, hvis man er rigtig, rigtig smart her. Så gør man lige den her. Så tager man lige derop igen. Fordi, når man nu skal ud og stå og spille smart. Så hvis man kommer til at træde på ledningen, så hopper den ikke, så falder den ikke ud. Nå, altid fiffigt. Så er der liv i den. Ja, det. Så er der bare så sidder og lærer at spørge på. Og det kan man bruge resten af sit liv på. Det kommer jeg allerede til at bruge alt for meget tid. Må jeg lige prøve din guitar? Ja. Og lige. Kom igen, belægge. Ah, det var dejligt. Du kom hen til mig. Det er også. Du er bare glad.